så er det kraftedeme showtime. Jeg har besluttet, at jeg gider være jomfru mere. Du skal tage min myte om. For der er ikke nogen andre, der vil. Ved hun godt, det er min lille? Nej, selvfølgelig gør hun ikke det. Hvis der nu lå 2 jordbær foran dig. Det ene var muggen, der snaskede, og det andet var friskt og perfekt. Hvad for et ville du så helst til munden og sutte og slik på? På det, der ikke var muggent og snasket, tror jeg. Præcis. Du skal ikke sådan noget. Aldrig. Fatter du det? Tror du måske, det er tilfældigt, at du er udstyret med en for snæver forhold? Det ville betyde, at vi skulle snige os ind til byen, uden at din far nogensinde får noget at vide. Det kan vi ikke, vel? Nej. Du er dyrlæge. Jeg har læst om det, og det er ikke svært. Du er også helt vildt fuld. Men altså, vi må bare øve os. Øve os. Ej, kæft, mand. Du har noget festligt undertøj på, hva'? Der er en film nede i købmanden, vi kan se. Bruger de fjern til noget? Ja. Tænk det nok. Til hvad? Den er oppe i numsen. På hvem?